What up guys, velkommen til denne video her. I dag, der er det en måned siden, jeg lavede en video. Den sidste video, jeg lavede, 40.000 visninger, Fortnite. I vil gerne se mere Fortnite, I skal have mere Fortnite. 13 kills med pistolen only kommer op. 17 kills, tror jeg, der er det game, det kommer også op. Det bliver mega awesome. Ud af det, så flytter jeg i lejlighed, det gør jeg her på torsdag. Jeg skal have mine nøgler, så om fredag lørdag, der skal jeg flytte ind. Der skal jeg blandt andet også i IKEA om lørdagen, og det, der kommer også en vlog for det, regner jeg med. Hvis det er, at Raptor henter mig. Hvis han ikke henter mig, så kommer der ikke en video, og jeg skal ikke i IKEA. Men hvis han kommer, så tager vi IKEA, okay? Ud af det, så laver jeg selvfølgelig setup-videoen, når jeg har lavet hele min setup. Jeg laver også en flytningsvideo, hvor jeg lige viser lejligheden frem og sådan noget der. Ikke fordi det er noget specielt overhovedet, det er en lille lejlighed, men altså, I må godt se det alligevel, hvis I gerne vil. Og så skal vi egentlig bare i gang med YouTube igen nu her. Jeg har sagt, og jeg står stadigvæk inden for, at 2018, det bliver mit år. Let's go. Men helt seriøst, vi skal i gang igen med YouTube, og vi skal i gang igen med Twitch med faste rammer. Der har været nogle private ting, der gjorde sådan, at jeg ikke kunne være aktiv nu. Hele min lejlighed, den er rigtig rodelig nu. Det er fordi, at der hvor jeg havde min opbevaringsting før, det kunne jeg ikke mere, så jeg må lige tage det hele herinde. Så det er rigtig, rigtig rodet. Det kan ikke til at filme det, for det er meget, det er faktisk lidt pinligt, og så er det meget privat. Ja, det, jeg er ked af, at jeg ikke kunne lave video før, altså sådan ordentligt før nu her. Men jeg flytter i en ny lejlighed her. Det bliver mega awesome. Jeg glæder mig til at komme i gang. Jeg har en masse idéer, jeg har en masse videoer, jeg gerne vil lave til jer derude. Og jeg er trist over, at jeg har skuffet mange af jer derude, som er faste views, som har forventet, at der kommer video op. Jeg er ked af det. Men jeg vil bare gerne i gang nu. Jeg vil gerne i gang med at lave en masse videoer. Og jeg håber, at I også er klar på det, jeg er. Udover at jeg ikke har sovet så meget endda, så lige i dag, der er jeg faktisk ikke særlig meget klar. Det er også der, hvad jeg er overtræt. Det er også derfor, jeg snakker så nærmere. Men altså, udover det, så er jeg sygt klar. Okay. Guys, hvis I har udover dem videoer af Fortnite, udover vlog med setup og video for lejlighed, har I nogle forslag derude til nogle videoer, I gerne vil se? Dem, der kommer med den bedste beskrivelse og forslag til næste gang, får et shoutout. Er det ikke det, det hedder? Shoutout. Vi får et shoutout. Jeg tager kommentaren med i næste video, og så læser vi den op. Og så bliver det en realitet, altså vi kommer til at gøre det, som personen skriver. Så hvis I har nogle rigtig gode forslag, og I kan skrive en rigtig god tekst med, hvad det kunne være, nede i kommentarfeltet, så tager jeg det stykke med i næste video, og så får du et lille shoutout, okay? Nå, guys, tak fordi I gav så med. Vi ses i næste video. Ha' det godt. Hej.